Hvad, er I sådan nogle hipster? Nej. Tror jeg ikke, vi vil definere os selv som. Hvad er I så? Altså, nej, det kommer rent på så meget, fordi hipster er jo et meget subjektivt ord. Kan man sige? Ja, der er forskellige meninger om det, der er blandet meninger. I realiteten så betyder det jo, at man går med noget, som, eller man har en stil, som ikke er blevet set. Ja, det er mange ting, og der er mange, der tror, at det er en specielt defineret stil, og at det er nogle blandede ting, man skal gå med for at være hipster. Det er så mange stereotyper på. Ja, præcis. Rigtig mange stereotyper. Men hvad vil I så kalde jer selv? Jeg tror egentlig bare, at det er, at man følger sit eget. Altså, man tager inspiration til sig, og man altså, bliver inspireret af så mange ting. For eksempel det show, vi lige har været inde og se til Tonsure, og at man finder sit eget på en eller anden måde. Altså, det er ikke hverken det ene eller det andet. Det er meget, hvad man føler for, hvad man føler sig draget af. Men er I kommet her for at finde noget, eller laver I selv? Jeg ved faktisk ikke. Jeg tror, min mand herovre, Kasper, ja. Han er i gang med noget projekt med nogle tasker, nogle tote bags, nogle designs og sådan noget. Vi havde planer om, at vi skulle male en jakke, altså den han har på lige nu. Alright. Men altså, udover det, så tror jeg egentlig bare, at det er til egen lyst. Men det er noget, I gør i jeres fritid? Ja, det er ren interesse og ren, sådan, hvad siger man? Hobby? Ren hobby, ja, lige præcis, hvad man lige føler sig. Men det kan man jo ende med at kunne leve af. Selvfølgelig kan man det, selvfølgelig kan man, leve af alting. Så det er, hvis man er god nok. Hvis man er god nok, lige præcis. Har du selv lavet den skjorte? Nej, det har jeg ikke. Jeg har lavet den her taske. Yes. Ja. Hoppedan, det var dig, der lavede musik, ja, og sang her. Simpelthen. Hvordan har du det med at deltage i sådan et arrangement, hvor mænd bliver udstillet som sexsymboler? Det synes jeg faktisk er meget dejligt, at jeg får lov til at ligesom lave musikken til det her modeshow. Det har været rigtig sjovt og spændende at være med ind i strukturen i alt tøjet og i hele skyformationerne og hans tanker bag. Hvis tanker? Malte, som er designeren, som har lavet Tonsure, som mærke hedder. Så det er hans design-tøj.